Hvad siger du med smartspil? Episode af Terraria. Det her, det er på Mr. Mindhunter MMO Gaming, og det står for Mr. Mindhunter Gaming. Snart så bliver navnet lavet om til Johan Plays, fordi at det synes jeg, det lyder meget bedre. Og jeg vil spille Terraria. Jeg spiller med Mr. Witch Hunter, han laver også... Jeg har Steve Skin. De har lavet det. Ja, han laver også sin kanal om til en gaming-kanal. Og ja... Jeg laver min normale kanal om til gaming. Ja, jeg laver ikke min anden kanal, som jeg ikke engang ved, hvordan man bruger. Den bruger du præcis samme måde, så du kan lave en anden kanal til et eller andet, men jeg synes bare, det er en god idé at lave en gaming-kanal også. Jeg har min main channel, som jeg fra nu af vil afslutte Super Smash Bros, når jeg er færdig med det. Eller at jeg kan gøre, når jeg bliver færdig med det. Og ja, ellers så har jeg den her derhen. Så har jeg tænkt mig at lave gaming og sådan noget på den her kanal, så hvis I vil have noget se noget gaming og sådan noget, så er det på den her kanal. Og ja, den første episode den går op på begge kanaler, så hvis I ser den på Mr. Mindhunter Gaming, så går den op på, og den går også op på Mr. Mindhunter. Jeg skal lige over og hente noget. Main channel. Jeg så lige starten. Hvad skal du hente? Nå, ja. Det er let. Og den her serie, det bliver sådan set, skal vi sige, den her serie, det bliver, hvor vi skal komme til klare alle bosserne. Skal vi ikke bare sige det? Var det jern, det der? Det var let. Nå, kan man lave noget af det? Det ved jeg ikke. Ja, god idé. Skal også huske ikke at drukke. Jeg ved godt, vi også bare kunne have gjort det her, ikke også? Gjort hvad? Det her. Jeg skal lige noget. Nej. Det er lige her. Nej. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde det, men du kan se det i min video. Når den kommer ud. Brug en and. Hvad? Og en fisk og noget... Jeg ved ikke, hvad det der er, men... Vi skal også snart have noget... Her sådan noget armor. Nej, det kan jeg ikke. Den anden der, den stak nemlig ære. Vi gør det sådan der. Og slår den der. Hvad er det der? Det er tin. Kan man ikke godt nok lave tin-armor? Jo, det tror jeg. Det kan jeg tjekke efter. Og så fandt jeg også et træ. Fedt, mand. Det der træ, det har jeg... Er det ikke en ny feature, de har addet til? Det tror jeg, det var en... Niels, vi skal lige slå PvP til, fordi jeg synes, det er lidt sjovere, fordi så har vi nemlig... så har vi lidt lettere ved at... Jeg er rød. Hvilken team skal vi være på? Jeg vil være på blå. Nej, jeg vil være på blå. Jeg skal ikke klikke på blå. Hvid. Blå. Nej, jeg kan ikke join blå. Nu kan jeg ikke join nogen teams. Nu joiner jeg gul igen. Nu går lidt tid med, før man kan skifte teams. Det kan man kun mine med en pickaxe. Jeg synes, det er lidt dumt egentlig. Pas på, der kommer en slime. Pas på, der er monster der, skal jeg bare lige sige. Inden at du gør et eller andet dumt. Plejer våben her skadet så meget, som de gør. Og Niels' gaming-kanal, den er egentlig lidt mere populær end min, fordi at den har 6 subscriber, men det er også fordi, at han optog et par videoer med mig i starten, altså min rigtige kanal, der i starten. Ja. Du skal ikke tage helt ned på bunden af den til et dårligt sted. Ja. Jeg har fået ræb. Skal vi bo lige her, Niels? Hvor? Lige her, hvor jeg... Eller nej, skal vi ikke tage tilbage til Bornebo? Der er et helt
fladt sted, som vi kan bo. Siger du ikke også det? Jo. Så tilbage til sporen er det. Niels. Ja. Kig. Ja, du fandt noget i et hul. Hvorfor også lige mig? For det kan være alle andre. Undtagen dig, fordi så skulle jeg vente på dig, og du skulle godt. Så hvorfor kunne det ikke være den der slime der? Den samme der er nede i hullet. Nej, den var nede i hullet, den hoppede væk. Det var jeg der langt nok tid til at se. Siger du ikke også, det er et godt sted at bo det her? Jo. Hvad laver du? Er du ved at lave en vej som ham, der han kan komme op? Hvor mange liv har han? Han har fuld liv. Det ser ud til, at han ikke kan drukne. Hvis du, at han ikke kunne drukne. Skal vi så fylde det her sted op? Jeg tror lige, vi skal... Jeg skynder mig lige at bygge noget. En crafting table, det er 10. Niels skal få dig til lige at fjerne alt det vi ikke gider at bruge. Eller alt det vi ikke gider at have her. Vi vil finde nogle træer. Og der skal jo være... Så skynder vi os lige at gøre sådan her. Så gør vi sådan her. Godt. Du må helst ikke hoppe over der, fordi der kommer snart en monster, og jeg vil ikke have lyst. Han skal dø, ikke også, Niels? Ja. Kom nu. Jeg synes, det er fint. Og der er en god grund til at gøre det der, Niels. Derfor. Og det her det er ikke en server, det her det er bare en helt normal singleplayer-bane. Ikke også, Niels? Ja. Så er jeg allerede givet op. Fedt. Nej, du kommer ikke ind. Du kommer til at gøre det der. Og jeg kan godt lide at have sådan en hvid mand, og så kan jeg... Og så fordi at lyseblå det er min yndlingsfarve, og det har I nok gættet siden at... Eller nej, orange og lyseblå det er sådan set min yndlingsfarve. Jeg har 2 yndlingsfarver, så ved jeg. Jeg vil helst ikke have den til at smide ud. Equipment. Måske skulle vi have taget taget lidt højere op. Tror du også det? Hvordan er det, man lige åbner døre egentlig her i? Det er højreklik. Jeg har højreklik også på den. Nå, Johan, der er sådan en ting lige foran. Nej, lad være med at gå ud. Der kommer monstre. Hvad siger der? Den ting foran. Niels, jeg tror altså ikke, vi kan nå så meget mere i den her episode. Vi har allerede optaget i 9 minutter. Så skal vi stoppe med at lige have gjort det her? Nej, der er det 8 minutter. Nej, ja, 8 minutter. Og det er 9 minutter nu. Ikke også? Ja. Så skal vi stoppe nu? Ja. Vil du gøre outroen, eller skal jeg? Nej, det gør du. Okay, vi skulle lige episoden give den en like, hvis I ikke kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den, giv den et hvis I kunne... Okay, jeg starter lige forfra. Hvis I skulle lide episoden, giv den en like. Hvis I ikke kunne lide den, giv den dislike. Ellers har jeg gerne sige ind. Mit navn er Mr. Manner, og see you. Niels, vi læfter ikke helt lige nu.